I mine øjne er han en af de største. Og han kan også finde på at skrive digte om alt mellem himmel og jord. Og nogle gange så forstår man ikke engang, hvad han siger. Men den her, det handler om, at han sidder derhjemme med sin mor og sin far. Han er kommet hjem fra udlandet en tur. Og så begynder han ellers at få det rigtig skidt. Og i sidste vers, der er han altså ude på landsygehuset. To the Morocco, as you hold her, I'll give her a